Goddag YouTube. I dag vil jeg lave en tutorial i Cinema 4D på hvordan man laver en nice baggrund som den her for eksempel. Ja. Så det går vi bare i gang med nu. Det første jeg gør er at jeg går i render settings, går ind i output og skriver jeg skærmopløsning ind. Måden jeg gør det på er at kigge den, det er højreklik på de skrivebord og trykke skærmopløsning og skrive 17 der. Så det er ikke særlig svært. Det næste gør jeg, I sætter width til det som I kigger jeres skærmopløsning til, og det gør jeg så også for height. Så går jeg ind i save, så sætter I format til JPEG, og file der sætter I bare til skrivebord, så skriver jeg ved det jeres tutorial eller jeres baggrundsskade, undskyld. Så går jeg ind i anti-aliasing og sætter anti-aliasing på best, og så er I faktisk klar. Vi laver en normal skrift, ikke en mograph, en motext, men bare en normal. Måden I gør det på er at I holder den her nede, den her, og trykker tekst. Så navngiver jeg den, som det I gerne vil have. Navngiver den så tutorial. Så vælger I en skrift, som I godt kunne tænke, og jeg vælger min report, som jeg godt kan lide. Det næste gør er at I sætter spacing til 18. Og så skal jeg faktisk ikke gøre med ved den her. Jo, I skal lige gå op, I skal lige markere den her. Og så holder jeg den her nede, og så trykker jeg extrude NURBS. Og så sætter teksten op i. Det næste jeg gør, det er at I laver en klon af den her ved at trykke Ctrl C og V. Og så, undskyld, den her, som vi først lavede, den går vi ind i objekt, og så sætter vi den på 80. Sådan. Og den første, eller den klon vi har lavet, sætter vi på 40. Og så går vi ind på caps. Nej, først så går vi på den her, så man kan flytte rundt på den, og så sætter vi den ind i midten af vores første tekst. Det jeg gør nu, det er at I markerer den, og så går jeg ind på caps. Og start cap, der sætter jeg den på fillet cap, og det gør jeg ved end cap. Og så radius, der sætter jeg på 10. Sådan. Så prøver jeg lige at render den en gang. Det ser meget fedt ud. Så skal vi have noget farve på. Ja, det bliver bare sort her ude ved yderkanten. Men nu går ind i color, og så vælger jeg sort, og så går jeg ind i reflection og sætter den på 3. Mere skal jeg ikke gøre, og så sætter jeg den bare ud på det yderste. Og det ser sådan ud. Noget smart man kan gøre, det er at man laver en plane, og det gør man ved at trykke på den her, og så trykke plane. Og så width, den spammer jeg op med 9-taller, og det gør jeg også med height. Sådan. Og så skal jeg lige trække den lidt ned, så det ser ud som om den står på den. Det gør den så ikke nu. Det gør den heller ikke nu. Undskyld. Men det gør den cirka nu. Yes. Så skal vi have en ny farve. Den nye farve, det er, skal vi sige, en rød farve. Det har jeg aldrig prøvet før, men man kan også godt prøve at eksperimentere lidt. Og så trykker jeg igen reflection og sætter den på 3. Så sætter jeg den på yderkanten af jeres tekst. Så bliver den herud. Og så prøver jeg at render. Det ser det meget fedt ud. Det jeg skal gøre nu, det er at jeg skal tage et lys ved at klikke på den her. Og så trækker jeg den lidt op. Og så lidt ud. Så den ser sådan ud. Og så prøver jeg at render den igen på den her stilling her. Og så ser det sådan ud. Man kan stille den på alle de måder man har lyst til. Man kan også stille den bagfra. Så kommer det bare til at stå ret klamt, men det er så op til jer selv. Så render vi lige igen her. Ja, så skal vi lige have det rigtige lys. Prøv lige her. Så er der ikke nogen skygge. Det skal der, fordi vi skal ind på
hedder det, Shadow, og så trykker jeg Shadow Maps herunder. Sådan, så prøver vi lige igen. Så kommer der skygger bag. Det ser mega fedt ud. Så ikke andet skal I gøre med den. Det er bare en lille tutorial, jeg har tænkt mig at lave her. Det I gør for at render den, så den kommer ud på jeres skrivebord. Der I går op på den her knap her, og så trykker jeg på den. Og så den render. Nemmere var det ikke. Skriv ud på jeres skrivebord, eller hvor I gemte den, og så åbner I den, og så har I fået den. Det var da rimelig nemt. Så kan I lige prøve at anvende den som en baggrund. Se. Så det var en lille tutorial for mig. En lille cinema tutorial. Så jeg håber I kunne bruge det, og smid et like hvis jeg skal lave mere sådan noget her, og kommentere hvad I synes. Vi ses.